På Marquis de Gorgonzolas elegante lystjagt går det munter til. Når Marquisen har lovet sine rige og indflydelsesrige venner, at de skal more sig, så holder han ord. Åh, herr Marquis, hvilken bedårende idé at holde maskebal ombord. Ja, Scheherazade, dejligt skib. Nu skal vi more os, prinsesse. Tilstå med denne dans. En fortræffelig vært, denne Marquis de Gorgonzola. En virkelig gentleman med sans for livets glæder. Men onde tunger påstår jo, at hans fortid er en smule blakket. Misundelse, kære grevinde. Misundelse. Undskyld, herr Marquis. Besked fra kommandobordet. Lyssignaler fra skibbrudene på en tømmerflod. Skal man nu forstyrres af den slags? Ræk mig en kikkerten. Fordømt. Det må være dem. Ham Tintin og den skækkede kaptajn. Så fik mine jæger alligevel ikke ramt på dem. Undskyld, herr Marquis. Ja, hvad vil jeg sige? Det er disse gale englænder. Ja, vi har læst om den i avisen, ikke? De vil sejle jorden rundt på en tømmerflåde. Jo, men herr Marquis, de sender nødsignaler. Vi er ikke barnepiger. Fortsæt.